og velkommen. Og jeg skal bede jer indstille på en frekvens, som... Velkommen til jer. Ja, min hoved kræver som bekendt vand, for at den kommer ned rigtigt. Storebror, din afstående lillesøster. Altså... Chambanico. Jeg er en fri og uafhængig kunstner. Ja. I nordlige retning. Og der er forsikret noget. Tilstigerne er også væk. Og de venter nok. De sagde, der løb vand ind af vinduet til. Med skum på. Og være på toppen hele tiden. Når jeg forvandlet efter dig, så er det helt koldt. Moderen, du var min. Det er jo varmt. Jeg har altid åndet godt med hunden. Og det siger min læge også. Ja, det er mest det godt, at ham der ikke kan tåle vand. Han er det lækreste, man har. Man vasker jo heller ikke marcipan, vel? Ja, jeg mener nu altså, at hvis det skal være helt rigtigt, ja, så skulle han ikke have børnesår i hans alder. Det er jeg har gennemskuddet dig.
Du sover med en rulle toiletpapir under hovedet. Kom så! 10 minutter fastlåses i rummet.